I dag er det Maj-Britts fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Giv Maj-Britt længe live, hvor sine ønsker opfyldt, med dejlig chokolade og kager til. Hurra! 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 For hun... Ja, Maja, mange gange tillykke med dagen, du gamle her på den anden side af jorden. Jeg håber, I får en dejlig dag, der lige er startet for jer, og faktisk pudsigt nok er ved at være slut for os. Klokken er lidt over 9 om aftenen, og det er ved at blive mørkt. Det er nærmest halv 10. Ja, vi har det strålende hernede, og vi synes virkelig, det er rart at være her, så vi kører videre helt sikkert. Og det er skønt vejr jo, så vi oplever en masse ting hver dag. I morgen henter vi camperen. Det kan være, vi kan lave et indlæg mere, Maja, om det her. Ha' det godt. Hej, hej. Hej, Maja. Ja. Hej, Maja.